Hvad så guys? Hvad så i mine skaters? I dag skal vi rate folk, som står på skateboard, og vi skal rate deres tricks. Så lad os bare komme ind i det. Så. Okay, den første var helt klart en 5'er. Det her det er en 6'er. Jeg må nok give dem 4. Over sandet? Nej, det er sten. 2. Men det er et højt øje. Jeg kan ikke rate, hvis han ikke lander det. Men hvis han lander det, så vil jeg give det en 6'er. Nej, det er 6. Prøv en igen. Okay, jeg håber, han lander det. I ved det 6. Okay, det er en 7'er, det der. Det er en 7'er. Nej, ja, det er en 7. Det er 7. Helt klart. 5 er godt. Fordi når han laver det der, hvor han kører der, så flipper han sådan. Måske en 4. Ja, 4, helt klart. Seks. Det er en 7'er. Helt klart 7'er. Og så sparker han til den. Og så laver den dobbelt kickflip. Det er en 7'er. 7. Vi rater den 7. Se mig. What you got? Okay, efter dobbelt kickflip kan vi nok give det. Vi giver den en 7. Vi giver den en 6'er. Sygt træk. Det sygeste træk, jeg nogensinde har set, men jeg ved, hvad kommer. Power smart. Hvad er det, han laver? Okay, altså han kører bare ned, så jeg vil nok give det en, måske en 3'er. Jeg har helt klart 3'er. Jeg kan lande det. Helt klart 5. Ja, 5. Helt klart 5. Jeg snakker bare resten af det. Second try. Okay. En frisk 7'er. Nok 4. 6. Helt klart 6. Han hopper op ad trappen og laver. Okay, jeg giver det en 8'er kraftedeme. Seks af den der. Måske 4. Den der landte han ikke, så den vil jeg. Helt klart 3'er. Helt klart 3'er. Helt klart 3'er.
bliver 9. Det der på hvor meget han laver. Det er også fordi, han laver ordentligt mange tricks. Det bliver 9. Det bliver 9. 9 ud af 10. Det er... Jeg har allerede lyst til at give den 10, og det bliver 10. 10 for ham der. 10 for ham der. 10 for ham der. Helt klart 4. Den her. Et 5'er. 6. Ja, det får en 6'er. Den stopper jo bare. Ja. 5. Helt klart 5. Og den får en 4. Trail flip. Helt klart ligger på en 7'er. Det er 9. Helt klart 9. Det er så pænt det der. Ikke sige, at han kommer til at køre hele vejen rundt. Det kan jeg ikke. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Hvordan kan man gøre det der? Prøv at se. Det er en 10'er. 10 right there. På sandet. 7. Den får en frisk 8'er. En frisk 8'er. Det er ikke særlig fint. Jeg giver den en 2. Og vi kickflip med 3. 3, helt klart. Okay. 2. 2. Det får 2. Okay, han kommer ud af døren. Hvad laver han? Han laver bare grind, så jeg giver den lad os sige den 4. Jo! Den får en 5'er. Okay. 6. Op. Okay! Og op, så giver jeg den 7, den får en 7'er. Det er også ret sygt der. Ja, 7. Hele vejen op. Hey, den får en fucking 7'er, guys. 7. Se hvad han har. Den får også en 4. Hvor mange clips er der lige af det? Den der får nok en 4 også. Ja, 4. Og det var dobbelt kickflip. Den gør sådan 4. Okay. Kunne fordi han drejer den, så giver den en 6. Nej, 5. 5. Det her trick har jeg set. Jeg har rated det. I kan bare skrue frem, hvis I ikke gider se det her. Ja, det var det samme tricks. Ellers tak for at I så med på den her video. Husk at like og subscribe og alle de der ting. Jeg har ikke andet end at sige en god